Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi smage på mærkeligt slik, så lad os komme i gang. Vi har den Nørgaard Joker. Smagen er hemmelig. Tør du smage? Tør godt smage. Det er bare slik. Så har vi også sådan noget creme, surt creme med æblesmag. Så har vi Freezy Great Sour Splash. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Vi købte sådan nogle frosne chip, og så var det tyrkisk peber, hvor det er hot og sour. Skal vi starte med den? Vi starter med den sure creme. Hvad starter? Ikke køb det derhjemme. Ikke køb det derhjemme. Det er lort. Ej, det skal man ikke købe. Det skal man virkelig ikke. Det skal man ikke købe. Det er no anbefaling. Det er spild af penge. Den koster også kun 10 kroner. Hvad for den skal jeg tage? Skal vi tage noget tyrkisk peber? Ja, kom nu, Victor. Okay, ja, han kan ikke selvfølgelig stærkt med, men det kan jeg godt. Prøv at se den. Prøv lige at se Jeg napper en rød. De er sammen. Victor. Prøv at se den her klump. Folkens, de hænger sammen. Prøv at se den klump, mand. Den kan du se. No Nej, way. Christian, der er en rød der. Der er dem her. Bare læg den ned igen. No way. Prøv lige at se dem. De skal jo ikke hænge Det er sammen. en klump, vi har fået. Okay. Hvor er min? Tag din. 3. Den dufter stærkt. 1. Den er. Den er faktisk ikke så stærk. Den er ikke stærk. Det kan være, det kommer. Det smager faktisk ikke rigtig af noget. Min smager jordbær. Ja. Jeg holder tykken. Jeg skal ikke købe mig. Og det var ikke sådan noget. Ja. Den er slet ikke stærk. Hvis man... Den er jo lidt sur. Egentlig... Ja, indeni er den Nå. lidt stærk. Ellers ikke. Det tykkede den. Men hvis man slikker den... Hvis man vil have det stærke, skal man tygge den. I hvert fald. Nej, hvis man har et stærke sådan meget, så skal man nok slikke det, fordi vi tykkede det stærke meget hurtigt. Man skal nok slikke det ned til det stærke. Det tager måske lidt lang tid. Men de smager godt. De smager fint nok. Nå, hvad skal vi så til? Lad os tage Nørgaard. The Joker. Det er en smag, der er hemmelig. Det er faktisk virkelig godt, den her. Chili peber. Det er sådan noget... I kan selv se det. Ej, det kan være, jeg ikke kan se det. Ej, jeg kan ikke se det. Det er sådan noget... Kan du prøve at vise noget? Det er sådan nogle agtige skeletter, dødningehoveder, hvad kan man kalde det? Sådan. Jeg skal have 2 af dem. Jeg tror bare, de er sure. Og de er sure. De er godt nok sure. Jeg skal lige have den her. De er vold gode. Ej, jeg er faktisk virkelig sur. De er virkelig gode. Det kan godt anbefales, dem der. Virkelig. Man kan købe dem noget i Netto. Netto har dem. Okay. Det her, det kan ikke anbefales. Det er virkelig... Det skal du ikke. Konsistensen er virkelig dårlig. Og det her er en yndelig finale. Sådan noget frosne chips. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Skal jeg prøve at åbne? Vi prøver at åbne. Jeg tror, det ser brød og min. Hvad er det? Prøv lige at se, folkens. Det er en ordentlig krabat. Hvad er det? Fanden Jeg skal ikke have sådan en stor. Jeg skal have en lille. det ser brød ud, det her. Der er virkelig meget sukker i. Sådan virkelig. Det er virkelig godt. Det er lige starten, hvor man smager. Men bagefter,
smager lidt af kystkage. De er meget større, end de ser ud på pakken. Meget større. Prøv at se. De er kæmpe store. Altså, de er virkelig gode. Ej, jeg kan ikke så godt lide dem. Har du ikke? Nej. Jamen, jeg til dem her. De her. De er virkelig gode. Okay. Så skal vi vægte dem. Okay. Det er det sidste pladsen. Ja. 0 ud af 10. 0 ud af 10. 0 ud af 10. Langt væk med den. Den her. 10 ud af 10. 8 ud af 10. 8 ud af 10. 10 ud af 10. Så 9 ud af 10. Okay, 9 ud af 10. 9 ud af 10. Den venter vi lige. 6 ud af 10. Dem her. Ja. 6 ud af 10. Og dem her. 4 ud af 10. De er faktisk ikke så gode. De er mellem sådan. De er bare sådan, der er mega meget sukker i. Den bedste, det er den her. Den er sindssygt god. The Joker smagen hemmelig. Nørregade. Den er virkelig god. Og så har vi tyrkisk peber på en flot anden plads. Så har vi den her frosne chips. De er ikke helt så gode. De er sådan en tredje plads. Og så har vi Den her. føj. De smager ikke den. Den er virkelig god. I kan også se det, når vi sådan tager det op. Det er bare sådan Noget creme. sådan noget creme, vi får, eller hvad det er. Det ligner lidt sådan noget hudpleje. Det er sådan noget. Nu ser jeg, vi kan også tage lødet af. Og se, Så sådan det noget creme, der kommer op. Ja, det er ikke godt. Det tror jeg bare, vi smider ud. Hvis I kan lide sådan noget creme, så kan I nok synes, den er godt. Det smager sådan lidt af æble. Hvis I kan lide noget, der er surt, sådan, ikke surt, men ikke helt så surt, så skal den her virkelig anbefales. Den er virkelig god. Den er virkelig god. Og hvis I kan lide bolsjer, så de er faktisk også. Det er jo sådan nogle bolsjer. Og de her, de er. Mellem. Det vidste man godt. Det smager også lidt af candyfloss. Ja, den stokkede candyfloss. Fordi der er virkelig meget sukker i. De er ikke sparet på sukkeren i hvert fald. Det var alt for denne video. Husk at like og subscribe. Det betyder rigtig meget for kanalen her. Vi ses.